Har du set min halskæde? Jeg er kommet til at give den væk. Jeg skal bruge den, når jeg går Lucia-brud. Anna? Jeg fik den snippold i hovedet, min far skulle have. Ah, hvis dine forældre aldrig bliver kærester, så bliver du jo aldrig født. Hvad er det, vi tager af? Det er Sofies mor og far. Vi har taget kontakt.